Første, der kommer på banen fra Tyskland, det er Tobias Willmann, der kører den. Kraftgården har vi set her før i Herning, kører med to isetop på isetop 2. Og de er kommet godt i gang, og Willem Tamming, den hollandske startdommer, giver det grønne slag til Tobias Willmann. Så ud som om han havde en meget vanskelig start, så var man ikke rigtig kunne få slæden med sig. Men der vil nu lige blive voteret imellem dommerne, om slæden skal stå i den gearing, den gør, eller der skal ændres lidt på den. Og vi er klar til at se Søren Jacobsen fra Stjern i aktion med sin traktor og højtop Volvo. Søren Jacobsen er på et hold andre, og op til højtop Volvo. Og det bliver traktoren omkring i 86 meter. Det er Søren Jacobsen.
den her er en første forløb. Der er en mega frem på vejene. Dirk Lassen fra Tyskland får det grønne flag. Og så er der grønt flag til Bartolomé fra William Cummings. Ja, der er stadig et par ting, der er en udskældning. Men så er det afgang for Arsen Steppengrupp og Isotop 1 fra Tyskland. Omkring de 75 meter til Isotop 1 her i hans første forsøg. Og igen skal vi have en dansk rapport på banen. Det er Fighting Star og Carsten Leitz, der skal og forsøge sig med den store 18-cylindrede stjernemotor. Han kan lave en god placering her i hjernen. Vi er ved at gøre til Carsten Reis og Fighting Star fra Green United. Det er ikke så meget, man har lidt spål med at overføre, så godt tå lidt mere vægt i hånden. Tre og fire, som er 97. Fighting, siger ham det grønne flag. Fortæller os, om han er over. Læseren måler helt nøjagtigt inden for centimeter.
hvor langt trækket er fra startstedet til slæden står stille. Men jeg tror, det er et fuld bud til Isotop 2 her i Hans. Vi har stadigvæk et par traktorer tilbage i klassen. Søren Nielsen var det fra Sjælland. Men nu er det Jan Sandberg og Madame, der skal ud og gøre sit forsøg. Forsøget blev ikke lige alt for langt. Den store 12-cylindrede Rolls-Royce Trefon metanol injected. Fik i hvert fald en dårlig overførsel her på banen i hans andet forsøg. Femogfirs,14 til Green Monster. 85,14. Stor betydning her i 2500 kilo modificeret. I første gennemløb ude på 74,71. Første gennemløb ude på 83,97. Hej,
kan man have her i hans andet forsøg. Og trække det bliver vel omkring en 65 meter. Der er ikke noget særligt godt andet. Eller kun op i den her klasse. I stedet bliver det med Ram og Jan Sandberg. Lad os op. Lys op for læseren nu. Og Willem Thamming sætter med damen af sted. Jan Sandberg, han er ikke fået stor nok madpakke med hjemmefra. Det er en kæmpe brændstofslange på omkring en tom, der går op til karburatoren på den. Op! Lastbil motor! Bliver det her i hans andet forsøg, det er meget smart. Men Black Power, som har havereret et par motorer i sæsonen, er lidt lavere i lys, end den plejer at være, måske omkring 4.000 hestekræfter. Vi hørte det i første gennemløb, der var presset fedt ned i omdrejninger. Var måske helt ned omkring de 4500. De her V8-motorer, de skal helst nå op på 6-6.500 omvejen. Så skal vi have de danske fans på ben. Vi skal have Black Powers. Kom så, Paul! Thank you.
det kan være Vildmand, der er på podiet. Og endelig vinder i dag med et bedste træk i kulongen på 89,72. Hvad er det? Det er på, og det er på Anna Jensen! Lad os give de tre en ordentlig glasalve. Vi siger tak. Det er både på, og det er Poul Anger Jensen. Lad os give de tre dygtige DM-aktører i 25-28 km, hvor vi siger, at det er ordentlig klasse. Men det kommer i programmet. Den første, der skal lægge ud og have et testpul, det er Rocky og Baron Højbrik fra Holland. En Evo 1066 af den amerikanske type skal ud og gøre sit besøg. Det er spændende at høre, om man ikke vil måske friske glæden en lille smule lettere, hva? Vi er klar til Michael Dalsgaard og John Deere. Kom så, Michael! Men der er fuld bud! Michael Galsgaard er den første, der når over de 100 meter her i 3500 kilo postdoc. Og Seven Kings, han vælger at lægge gassen, har sin 20 meter regel, han kan bruge, kan blive trukket tilbage til startsædet og få et nyt forsøg. Det lyder ikke helt, som det skal. Tony Harding får ikke nævet et ordentligt træk her i hans første forsøg. Men lad os se, om han til andet gennemløb kan finde lidt flere hæst. Jeg er bange for, at der er en af cylinderne eller ventilerne i topstykket, der ikke har det for godt. Og forlader det betydeligt bedre træk, end vi så det her.
til os en grej special af sted. Og så er det med at få det bedste ud af det. Der er vist ikke nok folk på den endnu. På Green Hope at komme i gang. Der skal være mere tryk på turbinerne eller på turboen inden. Landbos ejendommende eksemplarer. De må i posterklassen have maksimum én turbo på i 100 meter allerede her i hans første forsøg. Yeah.
stadigvæk Jan Harpøt. Farve. Moving Mountain tager 17 point i Polestar-Koppen indtil videre.
få lavet et ordentligt træk her på banen. I Herning har nogle problemer i motoren. Den smelter alt for voldsomt. Har ventilproblemer på en cylinder. Gør sig klar. Bjarne Hansen giver gas. Der er vel ikke rigtig kommet skrald i Deutschen i dag. Klar. Sidste chance, Bjarne. Han bliver simpelthen kvælt i vand, tror jeg. Det er der altså ikke gør for Green Hope at komme i gang. Og igen et halvforkølet forsøg, men ja, lad os give Bjarne Hansen et også Bukke Bruse, som kører sig Jakob Jensen i 9 HMS'er, gør klar til start. Yeah.
Martin Mikkelsen er ude over de 110 meter. Fuld brud til Rough Justice og Martin Mikkelsen. Venstre side af manden, og hvad det kunne gøre, det var dog helt utroligt. Hun løber ud over de 110 meter her i Bølloffen. Barn i Vækstøjsposition, der var ja. Der bliver nu vinket grønt flag til Rocky og Colin Hoffman. Men 110 bliver det ikke til. Han mister simpelthen sit turbotryk de sidste meter. Og ikke nok til at gå i en dobbelt pull op i hvert fald. Og så er vi klar til at sende Blumenbino og Niels Stamgaard afsted. Kom så, Niels! Det næste på banen, det er Peter Ollevi, der ser ud med Sigma Power. Skal I have landet med i dobbeltpullet? Thank you.
smager på. Laseren, den fortæller os inden for et halvt minut, om Johanne Herlevi med traktoren Doris skal med i dobbeltpuller. Johanne Herlevi er over de 110 meter. Nu begynder det altså at blive rigtig, rigtig skægt. Så kom publikum, skal vi have Jakob Lind på vej. Kom så med dig ud, så der kører vi. Fra England, Rough Justice, op, og så er det grønne flag ud, og det er afgang til engelske Rough
det danske flag sammen med det finske og det engelske til tops. Var maksimalt gå 4.000 omdrejninger. Og det er Anders Pedersen, der er kun 8 år. Så han er lige på grænsen til ikke at køre, men man skal være minimum 8 år. Og Krakon vejer lige præcis 350 kilo. Han er kun lige ude og vise et testbud, inden vi står til lidt mere voldsomme Krakon. Men lad os se. Nu skal vi lige have den sat i gear. Og så giv Andersen nok noget håndtag her. Vi kører kun på en bane, der er 50 meter. Og vi kører fra 20 af op til 70. Men lad os nu se, hvad Anders Pedersen kan med Red Green. Men det er kun 12 heste, kroner motor og 4.000 omdrejninger. Det går ikke så voldsomt, som vi har set. Indtil nu ser det meget fornuftigt ud. Man kan ikke forstå, hvis vi har en datter eller en søn på 8 år. Det var lige noget for nemme at komme til at køre. Ja, ja, hvorfor ikke han? Kingen er lige oppe på baghjulene. Vi kører lidt ekstra, men den er bare lidt længere. Og så begyndte vi fra den næste trakko og varme lidt op til den næste klasse, vi skal i gang med. Der er en trakko mere i Danmark, i samme klasse som den her. Vi må have en måde at bundkøre der. Vi skulle gerne se, at vi kunne få laseren til at nå selv. Fordi vi kører også i trafikstyr. Det er han, den nemt ved at rykke den ud over de 50 meter. Var der ingen problem for Ole Hansen med flipper. Lad os se, om de vælger, eller bliver slaget en hel del om. For vi har kun ét forsøg til at... Eller bagføj kommer fra et kvarter, ja, men lad os nu se. Kolde der aldrig jammer, han kom helt op og omdrejninger. Må maksimalt gå 9.500, fordi at der er en V-Max motor, der ikke tåler at gå mere. Så spørger han simpelthen at bede ud af siden, hvor Jammer er. Hvor de rykker nødstoppet ud på traktoren, den gik i hvert fald ud. Det er fordi, at man har haft en hel del problemer. Og nu har de arbejdet i, her er de sidste mange måneder for at komme til køren igen. Det er mig selv også for René og Allan om. Og hvis man så lægger gassen ind for de første, de er klar til at køre igen. Det er lidt svært ved at komme ud over de 50 meter. Jeg har prøvet at lave nogle helt nye arsene og specielt
Han er i hvert fald klemt utrolig langt ned i omdrejning i det her tid. Fox Junior har ikke fået samlet alt for mange point endnu, så måske kan det blive dertil, at der er to højlænder, der ikke møder op. Men alligevel sørgeligt, at de ikke får hele Europa eliten frem, når der nu skal køres Eurocup her i herren. Det beklager vi selvfølgelig meget. Men Kirkenkjæl og Paul Heisermann fra Tyskland, sidste års Eurocup-vinder, er den første, der kommer på banen. Det samme som 3 Allison. Position på omkring 160 km i timen. Vægt 4500 kilo. Og så er det afgang til Kansa. Okay.
Henry Fox har siddet i en kø ned på motorvejen i 3 timer på vejen heropad. Og de er først lige kommet for 1,5 time siden. Så det er egentlig mangler equipment her. Vi kender dem alle sammen. Og især på grund af det hollandske stævne er de ikke kommet frem. Klaus Larsen her har valgt med top power. Ja, lad os give Klaus Larsen og top power en ordentlig klartal alligevel. Klaus, vi skal vist forsøge at sige, at gear lidt lavere, når vi skal køre anden gennemløb. På de nye kunder 2000 lidt, så skal den op til brug for hestekræfterne. Og vi skal se, et træk på 100 meter, det er nødvendigt. Ja, de der nye dæk, de kan altså godt blive fast. Thank you.
Han er diskvalificeret i det her træk, og det er at få det op i pitlinjen. Yes, sir. The wrench. Der er nok ingen tvivl om, at der skal en stor flere kvinde i søvn på kross. De der nye bagvægge, de lyder der fuldstændig vildt. Men der er befolkningen for mega om i luften. For junior, free fighter, og så er det grønt flag til Frederik Andersen og Kummer. Klein Hårger og Michael Bigman. Ja, den rindskive, den er stadigvæk en lille bitte smule for stor. Vi prøver igen. Ja, det er lige som vi har hørt, den lyder 4 gange nu. Op i morgen, der skal I lige være lidt mere op om morgenen. Vi skal starte allerede kl. 11 i morgen. Vi er klar til Century Fox fra Tyskland. Ulrik Krop er berettet i en traktor med to Rolls-Royce Griffon-motorer. Griffon-motorerne på 36 liter kører i Century Fox helt standard 2500 hk. En ordentlig kropsalve alligevel, Ulrik Krupp får lavet et træk på godt 80 meter i hans andet forsøg. Så det er nok Big Mama, der løber med det bedste dieselresultat her i klassen. Så er vi klar til Big Mama 2 og Søren Dahl. Ja, meget tæt på Century Fox. Han er øget omkring 75 meter. Flot, flot træk af Big Mama 2. Century Fox, som kører med to Rolls-Royce Griffon-motorer, vi er her. Og så er spørgsmålet om traktoren kan nå over de 100 meter, uden at havarere. Første forsøg. Og det skal blive spændende at se nu, om vi kan give fuld hand opad på de fem. Og det gør det på forsiden. Til at passe til traktorerne.
gotta go, Reno. So let me get my phone, Reno. Hit the blast on the best thing you heard of. Me and the boys coming down with murder. And it's gotta be the way. Everybody wants to make a move, so just party. And we can have a chance. So get your move on, I'ma take this move for slam. For en bremse imellem de 90 og 100 meter. Paul Heistermann er chauffør på tyske Kittenkerl, der kommer ind på banen med en turbine i gang, og så bruger de lige halvanden minut på at få de tre andre startet op. Og så plejer Heistermann fra Tyskland. Til Paul Heistermann og Kittenkerl. 85. Det må være linjen for, hvad der er muligt. Et stykke. Og så er vi klar. Er der nogen, der hæber på Kjell Andersen og Fox Junior? Så Kjell, nu skal den dele med han og Anna. Det er Kjell Andersen og Junior en ordentlig klar tale. Ingen tvivl om, at Junior... Den sang, vi danser til... Green Fighter kører sig Enrico Follertun. Vi er ved at være klar til at skal have Green Fighter og Enrico Follertun sendt afsted. Tre Allisoner, en ydes på omkring 9.000 hestekræfter, skal ind og gøre sit forsøg. Ser ud som om de har lidt sporproblemer med den venstre motor. Men nu er det strammet op, og så er det afgang for Green Fighter. Det er vist lige omkring det ternede flag. Jeg tror, Green Fighter har løbet en meter forbi Kippengel. Var det 91,70 Kippengel ude på? Med fire Keith Lent-motorer. Motorer, som yder over 2.000 hestekræfter per styk. For nu bliver der slået huller i luften. Willem Dingering fra Holland. Gør klar. Så er der grønt lys, og så er der grønt flag, og så er det Lombarda. Come on, man.
Mads kan gå til. Der er i hvert fald en rette slået af i forenden på den ene af dem. Kunne nemt høre, at han tabte en motor her til sidst. Manglede simpelthen opmærkninger. Og jeg tror endda på to kompressor, ikke med at stå der på Lombarda. Se om Fox skal forbi det ternede flag. Torben han får det grønne flag nu, og så er det 13 sekunder, det drejer sig om. Kom så, Torben! Standardstævne. Så for jer, der er mest i standardtraktor, den 15. september er der standardstævne her på Herning Pulling Arena. I morgen starter vi kl. 11. Vi kører klasserne.
That's your only break in, that is the steering lock. Lige lidt olie, der kommer ud nedenunder, om
måske ikke en forbud, der er gået i hul på, men jeg tror nu, at det er fastform, der er chaufføren af. Pina Clark går ved siden af det startsted. Og så er der klar bane og afgang til Valle Løs.
det så det premiere laver det her? Ja. Ja, jeg ved ikke om det er blevet lidt så monteret for i deres første forsøg med den nye faktor her i Superstop-klassen. Og så er der to eftertilmeldinger på programmet. Første faktor er, de må lige op og have sideskjold af og se, hvad det lige kan være, der gør Flemstone ikke, der kommer ud af startholderen. Okay, hvad han siger, det er fordi, at koblingen der står forkert, at de kan sende her ind for at bygge to på op på grund af det. Så de har hældt af til deres andet forsøg. Flemstone kommer ikke med det. Og med 17 centimeter, så er vi i Sverige i den situation, vi er nødt til. De har med lovhornet. Alle fremtrækker, der laver 120 meter, vil hjælpe op det med lovhornet. Og det er som så vigtigt lyden, der er ikke lige så forhold med det. Yeah.
og lander vi 100 meter med 10 meter ekstra, så vi stadigvæk kan få lidt fart på, men allerede her omkring 80 meter er det slut. Vi har lige en efterlysning på Henrik Iversen, der er blevet skåret til sin traktor. Det var en efterlysning på Henrik Iversen, der er blevet skåret til hans traktor. Starter næste klasse.
Og det var så Ghostbusters nummer 3. En 27 liter spår i Fjordbogen med en enormt kornglæk ovenpå. Følgeland i form af turbolader. En minipuller, den hører til. Vi tager lige dommerne vælger at tage et kontrakter herude og køre, før de beslutter sig. Det går ikke herude, de kører det. Som det skrevet står.
Så blev der helt stille. Fuldstændig stille, faktisk. Okay, minus. Ja. Nu kunne ikke gøre, at man kan lægge nu ikke, og kompresserne er der, der er videre sig af. Så er den her gang spændt lidt simpelthen. Vi kan køre med
Nå. Burning Baby. Vi begyndte at skyde med det samme med et eller andet, der ikke står helt, som det skal. Det kan faktisk godt være, fordi at den, han holder lidt tilbage på kassen, har godt nok omdrejninger. Men hvis ikke den går med til nogen vej, så vi har sådan en på, at vi skal ud, og så kan vi komme lidt tættere på, at vi kan få gerne ud af alle. Og Burning Baby, vi kan se at få. Og lad os se, om vi kunne vi ikke. Den lige så, som man skulle til at give dem gas. Så lad os lige tage på at give gas. Jeg er klar igen. Men ikke ret længe. Jeg ved, de har været ved at eksperimentere lidt med deres ildsprøjtningsanlæg om vi må få det til at udnå flere hestekræfter, og så er der i hvert fald gang i en. Så er der indrummet to kilo lidt med at få fat i banen, og efter et stykke tid, så tager han folk alligevel. Så du kan vist godt finde kogen frem til dig. Ja, det er det så bare så trække væk, og man er over de 20 meter. Okay. Det har været rigtig på kongressen, så han kommer ikke ud at køre med. Han kommer over, der har det hjertet. Han kommer over, der har det hjertet, ja. Det er den regerende europamester for, at ikke skal være løgn. Optimalt vægtoverførsel. Ja, vi skal godt hente, vi har afslaget her. Vil I lige nu? Let at regere en europamester. Hestekræfter er der nok af. Men hvad nytter det, hvis ikke man kan holde den inden for de hvide kridtstreger? Ja, det nytter ingenting, så. Og det er altså omkring i. Der er lige godt at vende 10 meter i sovnen. Så den er kurret kraftigt op. Og Randy Witt og Pink. Den var lige ved at komme til hoppen for ham. Der er gas en lille bit af anden nok til, at den stadig lidt kunne holdes i gang med omtrent i 95 meter springer på madrasserevnen, så det er noget jeg er ærgerligt. Den sidste 2,3 meter med, så han er klar til at putte over. Så bliver der givet gas, så er der svinger op.
29 i det første træk her, hvor vi mangler altså lige det sidste bitte løn her. Og det ser fornuftigt ud herfra, hvor det er lige baseret kæres, men det ser ud som om, at de der ekstra centimeter, han manglede for at få i den, han er ud over, men kan jeg se. Men det ser også ud som om, at mange af kamp får en godt spil. Træk over.
kompressorbordet, der sidder der fire remme, fire sikkerhedsseler på, som op oven på kompressoren og så ned til motoren. Og de kommer lige til deres ret der. Det er fire sikkerhed, som en fejlsætning eller backfire, som kompressoren der. Thank you.
der. Kim Ebsen, han skal flytte sin bil op i den lukkede ryttergård. Kim Ebsen, han skal flytte sin bil op i den lukkede ryttergård. Det skulle give en hylde over i 3.000 hk.
som vi også skal ud på. Så I skal ikke lige måske forvente alt for meget, men lad os se. Vi har en stor stort del af det, der er går. Men jeg måske ikke det er i dag, at man bare kunne løbe ind, når man kører hos. Så er det skidt. Meter for starfighter her i første forsøg. Starfighter er lige
skal også være den kæmpe for at komme tilbage til siden, så kan vi prøve af. Men ikke noget, at vi siger 35 giver det grønne flag, som viser, at Claus Larsen må lade turen trykke op og sætte julen af gang.
trækker det måske en lille smule kortere på midten af to dage. Og Ryttergården er meget hård med den store Rolls-Royce Griffon. Og den var til anden løb. Så næste traktor på banen, det burde være hård på flying hård. Og derfor et udmærket træk af flying kort teamet på råd. Over de 90 meter i første forsøg. 91,10 helt nøjagtigt. Kom så, Andreas. Nu skal vi have startfejre over de 100. Den store kørelsen right endda på 54 liter blev jeg korrigeret i. 54 liter skal ud og gøre sit forsøg. Der er 3500 heste på rundknappen. Der sidder 18 cylindre i to rækker hele vejen rundt. 9 arbejder. Kom så, Carsten. Det er jo til, at den ikke rigtig vil reagere på gasomtaget. Der er sket at gøre sin forsøg. Han er nu rødt til at tage kraften gas, der er på vej med mig. Han er med til at arbejde med. Men han skal i hvert fald ind med
Ole Brasgaard og forsøge, om han kan have andet op med det tærende vinder, så kan vi over på den anden side jo kontrollere, om der er gang i to over på vinterside. Kørs af! Og der skulle gerne ligge en pæn check til de her